Det er et meget stort skridt, vi tager i dag, og det er vi utrolig stolte af. Det store skridt, som formanden for Aarhus Universitets bestyrelse Michael Christiansen snakker om, ligger gemt her i den dybe kælder under Institut for Fysik og Astronomi på Aarhus Universitet. Under masser af sølvpapir og geogeolys-lignende konstruktioner gemmer den sig. Aarhus Storage Ring in Denmark 2, eller mere poetisk Astrid 2, en af verdens mest avancerede partikelacceleratorer. Og hvad er så en partikelaccelerator? Det er faktisk kun en lampe, en røntgenlampe, men det er en forholdsvis avanceret lampe. Ja, kun en avanceret lampe lød det med jysk underdrivelse fra centerleder Søren Pape Møller, da han sammen med blandt andre uddannelsesminister Morten Østergaard indviede den 46 meter lange og mange millioner kroner dyre lampe. En partikelacelerators arbejde består i at accelerere atomare partikler op i nærheden af lysets hastighed. Når partiklerne når den hastighed, udsender de et intenst lys i form af synkrotronstråling. Og det lys kan fortælle forskerne en masse om de enkelte atomers placering og funktion. En af de mange forskere, der glæder sig til at lave eksperimenter med Astrid 2, er fysikeren Philip Hofmann her. Vi bruger den til at undersøge den elektroniske struktur af nye materialer, som grafen eller andre nye materialer, som er, det er meget grundforskning nu, men det er materialer, som kunne blive enormt vigtige for os i fremtiden. Det er de såkaldte infrastrukturmidler til forskningen, der har gjort det muligt at bygge Astrid 2. Philip Hofmann er sikker på, at pengene er givet godt ud, og at der vil være stor interesse for at bruge acceleratoren. Det tiltrækker mange forskere fra hele verden faktisk, der kommer til Aarhus for at udføre eksperimenter med synkrotronstråling fra Astrid. Og nu har vi den nye Astrid 2, som er en helt enestående synkrotronstrålingskilde, specielt til lave energier. Men det er langt fra kun grundforskningen inden for partikelfysik, der har gavn af den nye maskine. Lektor Thomas Vorup-Jensen forsker blandt andet i proteiner, strukturer og fremtidens lægemidler, og for ham bliver Astrid 2 også en vigtig brik i forskningen. Vi har behov for at forstå, hvorledes proteiner i kroppen, struktur påvirker deres funktion. Og vi har også behov for at forstå strukturen af de lægemidler, vi anvender i behandlingen af forskellige sygdomme i immunsystemet. Jeg tror, vi vil være meget bedre i stand til at forstå det område, der hedder proteiner uden strukturs betydning for immunsystemet. Og vi har arbejde på vej, der detaljerer de her bindingsmekanismer i immunsystemet bedre. Og jeg tror bestemt, at Astrid 2 bliver en vigtig komponent i at komme til bunds i nogle af de spørgsmål her. Så måske kan Astrid 2 altså hjælpe forskningen med at skabe nye kemiske forbindelser, som vi en dag kan købe på apoteket i form af ny medicin. Og hvem er det så egentlig, der har bygget den her gigantiske maskine, som forskerne nu skal i gang med at bruge? Ja, det er faktisk teknikere og ingeniører, der til daglig også har deres gang som ansatte på Aarhus Universitet. En af dem er maskinkonstruktør Henrik Juhl. Det er jo ikke noget, man får lov til andre steder, kan man sige, og som der er blevet nævnt nogle gange, blandt andet Søren Pape Møller, så er det jo ikke hyldevarer, man går ned i en tømmerhandel og køber. Så det har været udviklingen fra dag 1, og det har været utroligt spændende. For at acceleratoren fungerer perfekt, skal spejle afbøje lyset ekstremt præcist. Inden for en vinkel på en halv grad skal spejlene kunne justeres inden for en tusindedel af en grad. Og her måtte Henrik Juhl som en anden geogearløs i gang med at opfinde en ny metode til at finindstille helt små bevægelser. I det tilfælde her, der skal spejlet være inden for strålingsafskærmningen ved Astrid 2, og det betyder, at det, for det første skal den motoriseres, og for det andet er det en meget, meget, meget fin opløsning, det skal køres med. Derfor prøvede vi at tænke lidt utraditionelt, og i stedet for udvekslingsarme, så kom vi på, at man måske kunne ved hjælp af en meget fin konus, styre de justeringsmuligheder, der skal være der. På det spejl her, der er tale om 3 justeringsmuligheder. Man skal have en pitch, en roll og en yaw, kaldes det. For at kunne få de her bevægelser, som jeg snakkede om før, der har vi så udstyret spejlholderen med 3 aksler, som kan justere, som skubber op og ned her på 2 kuglelejer. Og den konus, den man så har her, den bestemmer selve opløsningen sammen med den motor, som nu vil komme til at skubbe på det her. Henrik Juhl har de sidste 4 år brugt utallige timer og mange weekender i kælderen på fysik og astronomi. Det har også kunne mærkes på hjemmefronten. På et tidspunkt var det også sådan, at min kone hun, egentlig sagde, at hun kunne godt tænke sig her Astrid for at få lige så meget opmærksomhed som som den her dame har fået. De nye muligheder, vi får igennem Astrid 2, er at vi får lejlighed for at kigge på materialer på en skala, vi har ikke kunnet før, på nanoskaler, på små strukturer, på krystaller, som kan kunne laves i meget små dimensioner. Og man vil sikkert om 10 år kunne se på helt nye egenskaber, man overhovedet ikke kan undersøge med de nuværende teknikker. Det er derfor, det er en stor dag for Aarhus Universitet og for dansk forskning, men også for forskningen uden for Danmarks grænser. Og derfor er jeg også rigtig glad og stolt af, at jeg nu kan få lov til at hive i håndtaget og starte acceleratoren. Og med disse ord, så vil jeg så åbne Astrid 2.